Hej og velkommen. I den her video vil jeg forklare dig, hvordan du opretter en konto hos TD365 ved hjælp af et link, du har fået fra mig af. Det kan være, at du har fået det fra min hjemmeside, det kan være, at du har fået det fra min Facebook-page, eller det kan være, at du har fået linket via min YouTube-kanal. I det eksempel, vi gennemgår her, der bruger jeg eksemplet, at du har fået linket fra min YouTube-kanal. Det vi har fundet frem her er en video, som der ligger, der hedder "Sådan vælger du den bedste broker til daytrading". Nede i beskrivelsen står der et direkte link over til TD365. Og det er super vigtigt, at du bruger lige specifikt det her link, i stedet for at gå op i browseren og bare skrive TD365. Fordi hvis vi skal vide, at du kommer fra mig af, så er du nødt til at bruge det her specifikke link, der står her. Så når vi klikker på linket, som jeg gør nu, så åbner der sig simpelthen TD365 hjemmeside, hvor vi oppe i adresselinjen kan se, at du rent faktisk kommer fra mig af. Og herfra er der egentlig bare tilbage, at du enten klikker på Open Account hernede til venstre, eller klikker på Open Account heroppe til højre. Og når du gør det, så vil du blive spurgt om dit navn og adresse osv. og kan udfylde de resterende detaljer. Jeg håber, det var hjælp til det første skridt. Hej så, i den her video der vil vi se på, hvad man så skal trykke på, når man har fulgt linket fra mig af og skal åbne sin konto hos TD365. Vi klikker her, som jeg kan se, med pilen bliver markeret, på Open Account. Derefter kommer der så en formular, vi skal udfylde. Starter med herre eller fru, Mr. eller Mrs. på engelsk. First name er dit fornavn, og last name er dit efternavn. Og så skal du skrive, hvilken fødselsdag du har. Enten kan du skrive det direkte, som tallene er, f.eks. 2002, som du kan se her, eller også kan du klikke på kalendersymbolet over til højre, og så vælge datoen og årstallet, du er født. Dernæst skal du skrive din e-mailadresse ind under login details, og du skal også skrive et password efterfølgende. Og det er vigtigt med passwordet, du vælger, at det har almindelige små bogstaver, store bogstaver, så har det et tal, og så har det et tegn, for eksempel dollars eller år, som et eksempel. Og når du skal confirm en password, skal du selvfølgelig huske, at du rammer det fuldstændig korrekt det samme igen. Du kan eventuelt klikke på øjesymbolet for at se, hvad det var, du skrev ind, hvis du var i tvivl. Nede i Contact Details skal du starte med at skrive dit telefonnummer, og der skriver vi +45 for den danske landekode, efterfulgt af dit normale danske telefonnummer. Nogle steder kan man skrive 0045, men her skriver vi +45. Country of residence, hvor bor vi henne? Vi bor i Danmark, så vi vælger Denmark. Sådan der. Der. Så spørger de efter CPR-nummeret, og det skriver du bare, som det er, ude i et, uden nogen bindestreg imellem. Det vil sige alle cifrene direkte ud i et. Og det er simpelthen et krav, at brokere i dag de skal kende deres kunder, blandt andet ved CPR-nummer, så man kan identificere sig. Så det skal du skrive, som det er. Postcode, det er simpelthen din postnummer, du bor i. I det tilfælde skriver vi 1, 2, 3, 4. Og så kommer din adresselinje, der skriver du den adresse, du bor på, inklusiv det husnummer, du bor i, og sal, også hvis du bor på en sal. Sådan der. Og endelig til sidst skal du udfylde, hvilken by du bor i. Så du kan se her, at postnummeret og byen står lidt for sig, men her skriver vi så byen ned i city or town. Og lige så snart vi har udfyldt city or town, så kan vi klikke på knappen Next og gå videre og udfylde det næste, som de kræver i forhold til formularen, når man skal oprette sig som kunde. Så vi klikker på Next. Sådan der. Sådan. Nu har vi udfyldt detaljerne omkring vores navn og adresse osv. telefonnummer. Det næste skridt, vi skal igennem, det er det, der hedder Knowledge and Experience. Og som I kan se her, så spørger det om, how would you describe your level of knowledge? Altså, hvordan vil du beskrive dit vidensniveau? Der kan du sætte svar i, jeg er en begynder, eller jeg har lidt erfaring, eller jeg er en ekspert. I dette tilfælde har vi valgt begynder. Og i det næste felt hernede, der kan du se, har du nogen relevant erfaring eller uddannelse inden for trading. Der kan du igen vælge, ja, jeg har både uddannelse og experience, som der står, altså uddannelse og erfaring med trading, eller jeg har erfaring med trading og erfaring fra en finansiel institution, eller ja, jeg går på et kursus, eller lærer noget kursus om det, eller du kan vælge no for nej. I det her tilfælde har vi simpelthen valgt at sige, at jeg er en begynder, for det er sådan det er, hvis du begynder, og du kan vælge den her yes, for eksempel hvis du er i gang med og skal have et kursus eller en form for oplæring igennem mig, så kan du vælge den her version, hvor der står yes. Og ellers vælger du det, som passer bedst til dig selvfølgelig. Og så klikker du på Next efterfølgende. Sådan.
Så er vi kommet til det sidste punkt af detaljerne, vi skal udfylde, når vi opretter hos TD365. Det her punkt hedder Financial Details, som du kan se, der står på skærmen, og det er simpelthen fordi alle brokere skal kende deres kunder og derved også spørge til deres finansielle baggrund. Hvis vi starter heroppe i toppen, kan du se, der står Employment Status, og når du trykker på skakten, kan du vælge Employed, fordi du er beskæftiget, Self-Employed, hvis du er selvstændig, Retired, hvis du er pensionist eller førtidspensionist, Student, hvis du er studerende, og Unemployed, hvis du er arbejdsløs. Der skal du selvfølgelig vælge den, der passer til din nuværende situation, mens du opretter kontoen. Det næste punkt er Approximate Annual Income, altså cirka hvor meget tjener du om året, og det skal de spørge om. Hvis du for eksempel tjener 200.000 kroner om året, kan du dividere med omkring 6,8, så rammer du beløbet i US dollars rimelig godt. Men ellers så tjek til hver tid kursen, når du udfylder den her spørgeskema, sådan så du rammer så præcis som muligt. Godt. Det næste vi har efter Annual Income, sådan der, det er Approximate Value of Assets. Og i det her tilfælde vil de gerne vide, hvad er det for nogle værdier, du har. For eksempel, hvis du har en bil, eller en båd, eller et hus, hvilken cirka værdi anslår det. Det kan også være en guldbar, du har liggende. Prøv igen at ramme det så præcis som muligt. Det næste punkt, der hedder Source of Funds, de vil gerne vide, hvor får du dine penge fra. Og der kan du så fortælle, at de penge, som du sætter ind på kontoen, de kan komme fra Savings and Investment, altså din opsparing eller nogle investeringer. Du kan også sige, at de kommer fra Inheritance, som er arv, hvis du har arvet nogle penge. Det kan også være, at dine penge kommer fra Employment, det er altså lønindtægt, du har. Og Other Income, det betyder simpelthen en anden indkomst end de 3 øverste, der er nævnt der. Så der må du også gerne prøve at svare så korrekt som muligt. I forhold til trading-platformen, der kan du så vælge, som der står her nu, imellem CloudTrade eller MT4-platformene. I første omgang beder jeg dig bare om at vælge CloudTrade, fordi det er den platform, som du kan tilgå fra en webbrowser, hvor ind i verden du er, bare der er internet. Og ligeledes kan du på din telefon få en app, der hedder CloudTrade, hvor du kan tilgå din brokerkonto, hvorhen i verden du er, så længe du har din mobiltelefon på dig. MT4 Variable Spreads er en sekundær konto, du kan oprette, hvis du for eksempel er meget fokuseret på at handle currency pairs. Og det har jeg lavet en helt separat video om også. Men i første omgang her, så vælger vi CloudTrade, for det er den, som vi skal bruge. Med trading currency, der er det super vigtigt, at du lige husker at tænke på at sige, jamen, hvis nu jeg er dansker, så tror jeg, at det er bedst at handle i danske kroner, fordi så slipper du for vækstgebyret, samt at alle beløb, du ser inde på platformen, vil være i danske kroner. For eksempel, hvis Dow Jones står til en pris på 38.900, jamen så skal du ikke regne om fra $38.900 til hvor meget det nu i kroner, så er den pris, der står, rent faktisk 38.900. Så skal du købe en CFD i Dow Jones, så vil den i så fald koste dig 38.900 kroner, og ikke $38.900. Men det står der selvfølgelig frit for at vælge US dollars, britiske pund, euros, australske dollars, eller norske eller svenske kroner, hvis det du vil. Men jeg anbefaler klart danske kroner, så du også slipper for enhver tid veksling, og du slipper for eventuelle valutaproblemer, hvis nu en valuta begynder at falde særlig meget. I det næste punkt, Where did you hear about us? Der kan du skrive, som du kan se eksemplet her, dansk-daytrading, eller du bruger det andet navn, som jeg også har, der hedder daytrader-mentor. Så ved de, hvor du kommer fra, og så kan de identificere det igennem mig, at du er blevet henvist til. Tilbage i de nederste punkter er så her en Client Agreement, Risk Disclosure og Privacy Policy. Og det er selvfølgelig vigtigt, at du husker at læse dem igennem, så du ved, hvad det er, du går ind til. Din Client Agreement, den fortæller lidt om de, de krav og de regler, der gør sig gældende for, når du opretter en brokerkonto hos TD365. Så det er super vigtigt, at du lige tager dig tid til at læse igennem, så du er sikker på, at du har forstået også, hvad de forskellige udtryk betyder. Risk Disclosure Notice, som vi åbner her, den er selvfølgelig også god at læse igennem, fordi den fortæller lidt om, jamen, hvad er det for nogle risiko, der er forbundet med at handle på markedet, og du har dine penge ude i investeringer. Og endelig Privacy Policy, den skal man have, hvor at de fortæller lidt om, jamen, hvad det er for en Privacy Policy firmaet kører, inklusive deres adresse osv. osv. Og til slut kan du vælge, om du gerne vil have nogle e-mails fra TD365. Du kan også altid melde dig fra, hvis du ikke sidder, jeg vil ikke have nogle e-mails fra dem. Jeg har været kunde der i flere år, og jeg har aldrig haft nogen problemer med at blive bombarderet med e-mails, så det er ikke noget problem som udgangspunkt. Men du kan sætte flueben i den der, hvis du gerne vil have e-mails fra TD365. Når du så har gjort det, så er der bare tilbage og trykke på Finish nede i bunden, sådan så, at så har du udfyldt hele formularen. Så det sidste, der mangler nu, det er i virkeligheden bare at sætte penge ind på kontoen, og det tager vi i den næste skridt.
I denne video vil vi kigge nærmere på, hvordan man sætter penge ind på sin TD365-konto. Som I kan se oppe i toppen, står vi på vores Cloud Trade-konto. Og vi vil nu gå ned og klikke på knappen, hvor der står Deposit Funds. Her vælger vi så for vores kreditkortdetaljer og skriver dem ind. Først starter vi med card number, og der, som du kan se, så laver den automatisk selv mellemrummene for dig. Efter card number skal du skrive dit cardholder, altså dit navn ind. Det skal være det navn, der står på kreditkortet. Og bagefter der skal du skrive din udløbsdato på kortet ud, og det år, som du løber ud, og til sidst CVV-nummer, der står bag på kortet. Og herop kan du så skrive, hvor mange kroner i amount, der skal sættes ind på din konto, og så tryk på det deposit. Da den står på DKK, altså danske kroner, hvis det er single currency, kan du ikke skifte den fra kroner til andet end kroner. Men når du trykker på det deposit, så kommer der et nyt vindue, der åbner, hvor du vil typisk bruge din godkendelse fra MitID, og så bliver pengene overført derfra med det samme. Det var det hele.